Velkommen til denne videoguide, hvor jeg vil præsentere dig for en smart integration med Citrix Podio. Med denne integration har vi gjort det nemt og hurtigt for dig at slå kunder op i Podio-systemet. For at få glæde af denne integration skal du bruge Podios projektstyringsprogram samt en telefoniløsning fra Flexphone. Du har ringet til Apply. Vent venligst et øjeblik. Hej, du taler med Esben. Hvad kan jeg hjælpe med? Så snart Esben har besvaret kaldet, kan han trykke F9 på sit tastatur, hvorefter kunden automatisk findes frem. Jeg det er Søren fra webportalen. Jeg vil gerne bestille nogle produkter. På denne måde kan du hurtigt og nemt slå kunder op i Podio, uden brug af hverken kundenummer eller telefonnummer. Og F9-funktionen er aktiv, uanset hvor på computeren Esben befinder sig. Du har også mulighed for at ringe ud via Podio. Du trykker blot call ud for det telefonnummer du vil ringe til, hvorefter din egen telefon ringer vedkommende op. Med denne smarte integration håber vi, at du får en endnu mere fleksibel hverdag med Citrix Podio. Og har du ikke Flexphone endnu, så kan du glæde dig til en telefoniløsning fuld af smarte funktioner.